Så går vi i gang igen. Kvinder. Inden Jens siger noget, så vil jeg bare lige sige kort, at den nye verdenskultur tidsskriftet. Hallo. Den nye verdenskultur tidsskriftet, der har vi fordelingscenter på. Og det vil sige, at dem af jer, der har lyst til at have bladet, kan tage nogen med her. Vi trykker 500 stykker. Så kan vi lave fordelingscenter. Det kan man se på en af bagsiderne, hvor der ligger fordelingscenter. De sender det jo ikke ud. Man kan ikke få abonnement på det blad. Det koster 10, 12, 15.000 at sende det ud. Og det har vi ikke kapacitet til at gøre. Det er bare et fordelingscenter, hvor man kan hente dem eller læse dem på nettet, hvor Jes Arbo har lagt dem ud. Ikke? Så der, hvis der er nogen, der siger en eller anden by, vi ikke har nogen til at ligge, så kan de altid sige det til mig, eller sende nogen med til. Hvor det foregår igen. Men det taler vi mere om senere i dag, når jeg fortæller om min kommission. Så var det. Så var det. Så, Jens har ordet. Ja, nu skal vi se på forskellige eksempler på grundenergiers indbrud i andre grundenergiområder, og hvad det er for nogle konkrete sygdomme, som Martinus han beskriver. Men hvis vi lige går tilbage hertil, så er der jo altså seks grundenergiområder. Og hvis jeg kan regne, så må det betyde i princippet, at instinktenergien kan bryde ind i fem andre grundenergiområder. Og hvis jeg også kan regne, så må det give 30. Der må være 30 eksempler på, at grundenergier kan bryde ind i andre grundenergiområder. Men Martinus, han har lavet seks symboler omkring det her, det tænker jeg, når jeg tænker, at det er fordi, at det er de vigtigste eksempler. Hvis vi ser på det her symbol igen, det symbol, vi skal til at se på nu, det er også tyngdeenergiens indbrud i følelsesområdet. Det her, det er så en, mildere udgave, mens det, vi skal se på nu, symbol nummer 59, tyngdeenergiens indbrud i følelsesområdet, det er så et mere alvorligt eksempel på det. Og det vi ser, når tyngdeenergien bryder ind i følelsesområdet, det er, at grundenergierne de kan ikke være sammen. Så det der sker, når tyngdeenergien bryder ind, det er, at den springer elektronerne og atomerne i stumper og stykker. Så der opstår altså undergang af planeter, og der opstår verdensbrand på linje med, hvis det foregik oppe i makrokosmos. Og det er altså det er jo igen selvfølgelig for meget tyngdenergi, for meget vrede og hissighed og så videre, der gør det her. Og jeg tror også, jeg skal huske at nævne, at altså, det er jo ikke fordi, hvis der sker en elektronsprængning inde i jer, så er det jo ikke sådan, at det skaber sygdom. Martinussen siger, at der skal millioner af den slags elektronsprængninger til, at vi vil få en filipens. Så det er jo ikke fordi, man engang bliver hissig, at det sker. Det er jo fordi, det er jo vist, det er karaktertræk hos en, at man hele tiden bliver hissig, ikke? At de her sprængninger de opbygges inde i sig selv. Men det her, det giver jo så sygdomme i følelsesområdet, og det Martinus har nævnt, det er lungebetændelse og tuberkulose. Og sjovt nok, så nævner han ikke noget om hjertesygdomme, og han nævner meget lidt om blodsygdomme. Ja, det er ikke så mange eksempler, han giver på det her. Men altså, han nævner lungesygdomme, og han nævner lungebetændelse, og så er der nogen, der vil sige, at lungebetændelse, det er jo en infektion, det er jo noget, man pådrager sig udefra. Men til det siger Martinus, at den immunitet, vi har over for infektioner, det er afgørende, hvordan vores følelsesområde ser ud. Så dem, der overhovedet ikke har noget tyngdeenergi herinde, eller andre grundenergier, de vil jo være immune i princippet over for at pådrage sig infektioner i lungeområdet. Ja, Per? Jeg har været udsat for at blive gennembanket af mig selv. Ja. Og der har jeg måttet sove med vanter og sokker på om natten. Ja. Fordi jeg frøs. Andre gange så svedte jeg. Og det er jo tyngde og følelse. Ja. Ja, ja. Hele vejen frem og tilbage. Ja. Så har man stået på i månedsvis jo. Ja.
Det er ret interessant. Og der er jo sket nogle sprængninger, det må det jo være. Altså det Martinus siger, det er, at når du falder ned fra stigen, og har slået dig, så er det i virkeligheden det samme princip, der gør sig gældende. Det er, at der kommer fremmede grundenergier ind i dine grundenergiområder. Og det må også være ved de slag, du pådrager under faldet. Vi vender lidt tilbage til, men han siger for eksempel, at det overrasker mig i starten, han siger for eksempel, at hvis man bliver slået ned med en stum ting, så er det det samme princip, det er, at der kommer fremmede grundenergier ind i ens grundenergiområder, og det er det, der skaber sygdommen. Jeg ved ikke, om jeg selv forstår det, men altså, det er det, han siger. Der kommer ikke grundenergier ind, hvis man får slag, men det forårsager måske nogle ændringer inde i en, der gør det. Men kan det være den grundenergi, der ligesom får et chok, eller sådan ligesom, ja, og så åbner op for, at nogle andre kan komme derind? Altså en grundenergi bliver skadet. Ja, det kunne man forestille sig. Og så bliver du, som han også siger, så bliver du modtagelig for, at andre grundenergier kan komme derind. Så det er jo ikke nogen grundenergier, der siger, nu er jeg derinde. Når Per han falder ned, så skader han nogle grundenergier, som så bliver sarte og følsomme, ja. Og så åbner op for nogle andre ting, måske. Det kunne man forestille sig. Ja, det kunne man sagtens forestille sig. Anna? Det blå mærke, blodet i samlingen, ja. Er jo netop tegn på, at nu befinder der sig et eller andet ude i vævet, som absolut ikke hører til. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Nu kan jeg ikke lade være med at sige noget om corona, selvom jeg godt vil blive kontroversielt. Men altså, pænt. Nå, nej, men det vi har set, det er jo, at så kommer der en overlæge på tv, og han siger, at en overlæge på en lungemedicinsk afdeling, og han siger, at corona det er en forfærdelig sygdom, og han har patienter liggende der i ugevis, der ikke kan trække vejret, og nogle af dem, de ender sig med at afgå med døden, og så er hans konklusion er jo, at corona er en utrolig farlig sygdom. Og så næste dag, så er der nogen, der siger, at de har corona, og de mærkede næsten ingenting. De havde næsten ikke nogen symptomer, og de kender, altså man kan også lave store befolkningsundersøgelser, der viser, at der er masser, der selv bliver påvirket af corona, og derfor så mener de selvfølgelig ikke, at corona er særlig farligt. Men hvis vi prøver på at se på det i lyset af de her analyser, så må det jo være sådan, at de patienter, der ligger på overlægens lungemedicinske afdeling, det er de patienter, der har et så forstyrret følelsesområde som her. Mens de mennesker, der siger, at de næsten ikke er, der er også nogen, der ikke er blevet smittet, eller som får milde symptomer, og det må jo være fordi, at de ikke har disse forstyrrelser i deres følelsesområde. Mm. Og det Martinus han siger, det er jo, at hvis man kunne måle folks immunitet over for forskellige sygdomme, og det kan være, at man i dag kan det, skal jeg ikke kunne sige noget om. Men hvis man kunne det, så kunne man jo også, for eksempel hvis man havde en vaccination, så kunne man jo tilbyde det til dem, der ikke havde nogen immunitet over for en given sygdom. Så dem, der skulle tilbydes coronavaccinen, det var jo så dem, der havde sådan et grundenergiområde. I stedet for, hvor man som nu jo siger, altså man sagde jo, at alle skulle vaccineres. Og der, problemet med det er jo selvfølgelig, at man har vaccineret en masse mennesker, der overhovedet ikke har brug for den her vaccine, og som jo egentlig får sprøjtet gift ind i sig, uden nogen som helst fornuftig grund. Ja. Så hvis man ser det i lyset af det her, så synes jeg bare, at det bliver langt mere differentieret billede af coronasituationen, end den, som jeg synes, der har, måske også i gode grunde har været, ikke? Fordi folk har været så overrøget over det. Ja. Det næste symptom, det er så følelsesenergien indbrud i tyngdeområdet, og det vi jo igen ser, det er, at grundenergierne kan simpelthen ikke være sammen. Når grundenergierne kommer sammen, så opstår der eksplosioner. Der opstår eksplosioner af tyngde, elektronerne og atomerne. Og det er det samme som, altså planeterne oppe i verdensrummet kan heller ikke tåle at komme for tæt sammen. Det Martinus han siger, det er godt, at jordens akselhældning er jo skæv, og det er derfor, der ikke er istemperatur over hele jordkloden. Og det han siger, det er jo, at det er jo fordi, der på et eller andet tidspunkt er en anden planet, der er kommet for tæt på jordkloden. Så det er det samme princip nede i mikrokosmos. Og de tilstande, der forårsager det her, altså for meget følelsesenergi, det er jo så bekymringer og katastrofetanker og samvittighedskvaler,
og konkret giver Mathias det eksempel, hvis der nu er en person, der har fået en høj stilling, som vedkommende næsten ikke kan klare, så vil det jo skabe en masse angst og måske søvnløshed, og det vil skabe alt for meget følelsesenergi. Og nu sagde du jo, Jes, at, at det der med depression, ikke? Ja, det er jo meget udbredt. Depression har jeg fundet ud af efterhånden. Det må man sige. Ja, ja. Men det er det, i hvert fald så kan man sige, hvad der forårsager depression, det ved jeg ikke, men depression giver jo alle de her bekymringer, ikke? Ja, så det giver. Det depression, får op i hjernen her, det blokerer op i hjernen. Altså. Depressionen skaber jo alle de her katastrofetanker, negative tanker, ja, og lavt selvværd og ja, negative tanker om en selv. Og ja, serotonin bliver blokeret, altså glædeshormonet, ikke? Ja. Så alt bliver sørgeligt. Helt vejen. Ja. Det er mange, der er arvelige, som er 70% af arvelige. Ja, jeg har været donor, men jeg er jo professor i det, fordi mine to ekskoner, de har det begge to. Fordi min far havde det. Det han var det, han blev opfaren og sådan noget. Så jeg er vokset op i det miljø med opfaren, så jeg er selv valgt ubevidst. Ved, men det er en lang historie. Din ekskone har arvet fra din far. Ja, men du har bevidst valgt, du ikke vil være deprimeret. Men altså det der er problemet med det, nu arbejder jeg jo inden for psykiatrien og lægevidenskab, og jeg hører det her så tit, og altså problemet med det er jo, altså man ved jo, at alkoholikere, de kommer til at vokse op i alkoholiske hjem, depressive kommer over til at vokse op i depressive hjem, og så er det jo spørgsmålet, om det er arveligt, eller om det er fordi, at de bliver vokset, altså en alkoholiker kommer til at vokse op i et hjem, hvor der er masser af alkohol, ja, ligesom for at mærke de karmiske virkninger af at være alkoholiker, ikke? Ja, ja, ja. Så der er mange forklaringer på, at der er mange mulige forklaringer på det her. Og fordi at det er arveligt, er det jo ikke sikkert, at det derfor kan det jo godt være karma. Altså fordi hvis det er arveligt, hvis vi siger, at depression er arveligt, og du bliver født ind i en familie, hvor der er depression, så kan det jo samtidig godt være karma. Ikke? Det er jo ikke tilfældigt, hvor du bliver født henne. Nej, nej. Og hvilken arv du får, det er heller ikke tilfældigt. Du får jo en arv, der er i overensstemmelse med din karma, kan man sige. Ja. For mig har det givet en hel masse modstand, i hvert fald, ikke? Og det er jo det gode, siger man, ikke? Så, men så langt om længe har jeg gennemskuddet det hele. Ja, ja. Og så vælger jeg folk, der ikke er depressive. Jeg kan lynhurtigt til. Ja. Ja, men du så sagde noget med, at depression skaber bekymringer. Så min oplevelse er virkelig, at bekymringer og tankemøller og alle de der ting, der skaber depression. Enig. Det går begge veje. Ja. Okay. Ja, fuldstændig. Ja. Men vi har jo fri vilje, så vi kan jo beslutte, hvad vi vil. Ja. Altså det her med, om vi arver noget. Vi bliver født i et miljø med vold. Jamen, så kan man beslutte, at jeg vil ikke være voldelig. Og det er jo det, vi har. Selvfølgelig. Mm. Ja. Og det må jo også kunne afspejles i det her. Hvor beslutsomheden må være følelsen. Måske. Mm. Ikke op? Ja. En stærk vilje. Ja. Ja. Jo, jeg vil bare sige, at under reinkarnationsprocessen, tiltrækkes vi jo dem, den familie, vi skal fødes i. Selvfølgelig. Det vi har brug for at lære, og det er jo meget tydeligt, jeg har også arbejdet som coach i mange år, og jeg kan jo se, for eksempel overgrebsfamilier, jeg har et eksempel på tre generationer i træk, de har overgrebet, eller tre generationer i træk, alkoholikere, eller tre generationer i træk med depressive tendenser. Og det er jo selvfølgelig fordi, at vi, og Martinus siger jo også, om arvelighed, det er overtro. Arvelighed er stort set overtro. Alt sammen. Han siger det et eller andet sted, jeg kan ikke huske, hvor det er. Men der er en lille smule arvelighed. En lille smule arvelighed har vi. Det meste, det er jo bare, at vi tiltrækkes præcis det, vi skal lære jo. Og det betyder, at jeg tænker også på det med depressivitet. Det er jo følelsesmæssig tilbagetrækning. Altså når vi taler om de symboler derovre. Så det er følelsesmæssig tilbagetrækning på en eller anden måde. Og det er jo selvfølgelig, fordi vi starter med at tænke en masse negative tanker, og så kommer følelsen jo ind til sidst, og bliver så tung, så vi ikke kan slæve os ind i jorden. Jo. Mm. Det er jo det, jeg vil sige til det. Jo, men når man er depressiv, man er også præget af utrolig mange negative tanker, ja. Og må jo også udlede af formatet på andet af meget følelsesenergi. Ja, og så det med arv, fordi det er svært at definere arv, fordi det er miljø. Vi påtager jo også det miljø, vi er i.
så kan man kalde det arv, men det er jo ikke fysisk arv, det er jo følelsesmæssigt, altså vi indlærer de der ting, og det gør vi simpelthen per automatik ud fra, det ser vi jo med de små børn, at de tager og laver de ting, indtil de først får bevidsthed om, at det har de ikke lyst til, eller de kan være så bevidste, når de bliver født. Og jeg kan selv se, hvor jeg har været en anderledes sted i min familie, i forhold til søster og bror, som var fuldstændig som mor og far. Men jeg var så anderledes, jeg kunne ikke indgå i det. Så jeg var simpelthen sådan, fordi jeg troede ikke, jeg var deres barn, og de har nærmest også behandlet mig, som jeg ikke var. Så på den måde er det miljø lige så meget, som det er mere måske, end det er arv. Jeg vil lige sige to ting. Miljø og arv, der skal I læse Preben Bakkers artikel om de der ting, fordi det påviser faktisk meget af miljøet. Det er jo også det, vi bliver født ned i miljøet. Vi vælger, at vi er født ned i miljøet. Det er den ene ting. Og det er meget interessant, hvad han skriver om miljø og arv i den artikel, der er i den nye verdenskultur. Det er faktisk ret vendt det hele på hovedet. Fordi miljø og arv betyder ikke ret meget. Og så er der det der med, når vi bliver født ned i de familier, de alle sammen er alkoholikere og alle sammen overgrebsmennesker, så er vi jo, det Connie fortæller, det er jo, hun er mønsterbryder. Vi er jo nogen, der er mønsterbryder. Så på et eller andet tidspunkt, i mange inkarnationer, siger vi, nok er nok. Og så, jeg gider ikke være alkoholiker. Og så bliver man måske det modsatte. Eller man bliver det modsatte af, at de alle sammen bliver deprimerede i min familie. Det gider ikke være. Det er jo, man ser det jo i familier, vi ser, som du har arbejdet med, jeg har arbejdet med coaching og sådan noget. Så ved man jo, at de er det sgu alle sammen, ikke? Mm. Altså, så man kan jo beslutte, nu er jeg mønsterbryder, og nu laver jeg noget andet. Mm. Og så ændrer du skæbne. Anne? Jeg mener, at han læst mig til en del på, at arv er det, jeg har med i overbevidstheden, og miljø, det er inkarnationen. Ja. Det har jeg det fint med, at gå rundt og tro. Det er godt, Hanne. Vi er ved med det. Det her, det skaber ikke overraskende mavesygdomme. Det er Martinus nævner, det er mavesår og mavekatar. Og jeg tror, der er også almen enighed om, at mavesår er noget, der er psykisk udløst. Men der findes jo også alle mulige ubehagelige betændelsestilstande, sygdomme i maveområdet. Og man kunne sikkert også forestille sig andre ting. Så er der det næste symbol, det er symbol nummer 61, det er så følelsesenergiens indbrud i instinktområdet. Så er et af de spørgsmål, der er det, hvorfor bryder følelsesenergi nogle gange i instinktområdet, og hvorfor bryder den nogle gange i tyngdområdet? Det må der jo også være en anden form for love for, kunne jeg forestille mig, men det siger Martinus altså ikke noget. Hvor var det nu instinkter? Det er i kødet og i muskulaturen. Og de sygdomme, det her det kan skabe, det er jo så bylder i kødet, eller sår i kødet, eller forskellige sygdomme i muskulaturen. Og den mest kendte, det er jo så, tror jeg, er gigt, ikke? At denne her situation kan forårsage gigt. Jeg kendte en kvinde, hun var meget følelsesmæssigt orienteret, hun var meget speciel, hun var så ekstremt positiv. Hun var faktisk så ekstremt positiv, at det næsten blev overdrevet. Hun, altså, det er alt for godt, også det dårlige, nej, men hun, og det var sådan, når man talte med hende, så var hun sådan nærmest flirtende også, jeg kan også huske, da jeg var barn, altså hun sådan, jamen hun var sød, altså der var ikke et ondt ord i hende, men hun fik den mest forfærdelige gigtsygdom, altså, hvor hun kunne ikke gå fra det ene rum til det andet, hun kom aldrig på gaden, og hun kunne slet ikke bevæge fingrene mere, men altså hun var godt nok en meget speciel menneske, i høj grad i hendes følelses vold, hun må have genereret enorme mængder af følelsesenergi. Positiv følelsesenergi. Jeg har en faster af samme kaliber, ja, som allerede som 14-årig fik ungdomsledergigt i hele kroppen. Okay. Jeg kan ikke huske fra før den tid, om hun var så positiv, men jeg kan i hvert fald huske sidenhen, så har hun altid prøvet at vende alting positivt.
Mm. Og nogle gange så virker det næsten som sublimerende, ikke? Altså at ikke ville acceptere, at der kunne være nogle negative følelser ind i og et eller andet, ikke? Jo. Fordi så der, det virker ikke som om, der er balance i det for almindelige mennesker, skulle jeg sige, hvis man tør mærke begge dele, ikke? Jo. Det er, ja. Men der er positive følelser, altid noget positivt, men på et eller andet plan, så bliver det overdrevet til sidst, ikke? Ja. Ja. Det der med, at den gule er jo også kulde, ikke? Så det der med, at det laver byller og inflammation, det forbinder jeg jo med varme. Det er godt set. Så det var bare sådan lige... Ja, ja, god pointe. Men det kunne man jo tænke lidt længere over. Så. Mm. Ja, det er bare lidt pudsigt, ikke? Ja. Jamen, jeg forstår godt, men jeg tror, det er fordi, at der må jo opstå noget tyngde her, når den springer de andre planeter i luften ind i en stinkermåde. Der opstår verdensbrænd. Der opstår verdensbrænd inde i instinktområdet, når fysisk-energi går derind. Ja. Så selvom det er verdensjættes kulde, så forsager den jo de her eksplosioner. Mm. Det er også illustreret der, hvor det er meget i kanten. Ja. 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 Yngve? Jeg må forstyrre med flere spørgsmål. Ja, ja. Det interessante er jo, at lægevidenskaben arbejder jo med bakterier, virus, på et meget højere niveau end Martinus gør, når de taler om sygdomme. Ja, ja. Martinus taler så om sygdomme på, helt ned på partikelniveau og på atompartikelniveau. Ja. Har du tænkt på? Jeg gik ind og læste, hvad et atom er. Så snart man, altså nu er jeg jo ikke uddannet inden for den fysiske lægevidenskab. Men altså, det er jo en helt anden verden, man kommer ind og læser om. Altså hvis man læser Martinus symboler, så er det jo i høj grad det åndelige, og så går du ind og læser, hvad fysikken skriver om atomer og elektroner, så bliver det jo udelukkende fra den fysiske side, ikke? Og det er nærmest til at forstå. Men betyder det så, at vi skal gå nedenom, længere ned i forhold til bakterier og virus? De betyder egentlig ikke så meget i forhold til Martins model, jo. Vi skal bare længere ned og kigge på atompartiklerne. Ja, det er det, han gør her, ikke? Det er det, han gør der. Det er jo, altså alle hans analyser er på elementarpartikelniveau. Elementarpartiklerne er de mindste partikler, som den fysiske videnskab anerkender. Altså elektronerne er jo de mindste byggestene i det fysiske verden, så er det følge fysikken. Hanne? Bakterier og virus er jo bare karmas herres redskaber, de er budbringere. Jo. Men det er jo mig, der er ophavet til det, jeg har ud i alt andet lige 24 timer i døgnet. Ikke? Mm. Det er, hvad jeg ser at stå på karmakontoen, og hvilke valg jeg træffer. Så i min verden er de bare budbringere. Ja, det er rigtigt. Jeg mener bare, at I læste et eller andet sted, men nu kan jeg jo ikke, altså jeg synes bare, at jeg læste et eller andet sted, at Martinus udtalte sig om virus, og det var de så på et endnu lavere spiralkredsniveau, end det vi befinder os på nu. Så virus kommer fra en spiral endnu længere ned. Ja, fordi hvis vi ser på det, så organerne er det forrige kredsløb, ikke? Cellerne. Celler er så to kredsløb ned, ikke? Ja. Celler. Og man kan sige, at en bakterie er en levende partikel nærmest på celleniveau, ikke? Ja. Mens virus, det er faktisk en mineralpartikel, som skal ind i en celle, så den kan godt tænkes være på endnu lavere niveau. Ja, det mener jeg, Martinus. Ja, det kan jo passe meget godt. Ja. Men virusen har jo ikke noget liv i sig selv. Det har jo dog en bakterie har et liv i sig selv. Ja. Så... Men det virker som, det mangler en forbindelse her mellem videnskabens syn og Martinus syn på, at det er helt nede på atomniveau. Så vi på et tidspunkt vil det være interessant at få bundet de to ting sammen og se på relationen mellem dem. Ja. Jeg gik ind og læste, fordi jeg er jo ikke så god til at læse, fordi jeg er ikke uddannet for det, men det er jo, de beskriver sig noget, der opbygger nogle andre ting, ikke? Og der er slet ikke nogen, altså her det er jo ånden, der bliver det jo åndelig energi, ikke? Mm. Men der bliver det, altså atomet er opbygget af det, og så er det et atom opbygget sådan, og så er atomet en del af molekylerne, og altså, det er på den måde, de beskriver det selvfølgelig, ikke? Ja,
Det næste symbol, det er symbol nummer 62, og det er så intuitionsenergiens indbrud i følelsesområdet. Og det, det Martinus beskriver, det er, at hvis man nu mediterer, og man sidder og tænker sig op i høje tanker, og man slet ikke har adfærd med, man er slet ikke i stand til at manifestere disse høje tanker i virkeligheden, så kan det resultere i denne her situation, eller at man får et... man kommer til at tænke højt om sig selv, man kan tænke, at man er en højt udviklet person, eller at man måske endda er indviet, og enhver psykiatrisk afdeling har jo i øvrigt en Jesus gående omkring. Ikke? Så man skal holde sit, sit selvbillede på et realistisk niveau, kan man sige. Så er der symbol nummer 63, det er så intuitionsenergiens indbrud i intelligensområdet. Og det Martinus siger, det er, at det her det vil skabe alle mulige tanker om det seksuelle. Man vil overtænke det seksuelle område, det vil komme til at fylde enormt meget. Og det er det, der ligger til grund for seksuelle perversiteter. Og det der, det skal jeg også sige, her der viser, både her i symbol nummer 62 og i 63, det viser sig på det psykiske plan. Det bliver jo psykiske forstyrrelser i virkeligheden. Men også på det fysiske plan vil det jo selvfølgelig kunne skabe grobund for sygdomme, fordi der kommer fremmede grundenergier ind, og det vil kunne skabe fysiske sygdomme i hjerneområdet. Men det viser sig først på det psykiske plan, de tre sidste symboler her i gennemmålet. Og så er der det sidste symbol, og det er så tyngdenergiens indbrud i intuitionsområdet. Og det er sådan måske meget intuitivt klart, at det er en giftig kombination, fordi det er jo den grundenergi, der ligger bag ved vrede, hissighed og ufred, der bryder ind i verdensalles højeste grundenergi. Og det, Martinus giver et eksempel på, det er, at det her det er det, der skaber sadisme. Altså at man for at opnå seksuel ydelse, så skal man gør skade på et andet menneske, måske skal man helst se dødsfrygten i det andet menneskes øjne, for at kunne opnå seksuel tilfredsstillelse. Men man kunne... Må jeg sige en ting til? Så kommer det til. Ja. Altså, der er mennesker, der lever som sadomasochister, det er jo også fint, og det de siger, det er, at det her det er noget, de aftaler, så det foregår inden for nogle aftalte rammer, og det er selvfølgelig også prisværdigt. Men det problem, der så er, det er jo ikke i det interpersonelle. Det problem, der vil opstå, det er, at de omkring det seksuelle jo kommer til at anvende alt for meget tyngdenergi, og altså får forstyrrelse i det seksuelle område på det fysiske plan. Hvad vil du sige, Per? Alle de symboler, du viser, det viser eksplosioner i det område, der bliver trængt ind i. Ja. Det er det, vi kan se. Men er der ikke noget af det andet, der bliver ødelagt også? Det, der trænger ind? Altså tyngdeenergien, der er nogle orange flammer. Mm-hmm. Er der ikke nogen af de partikler, der går til os i den krig der? Jo, men det siger han ikke noget om. No. Men det kunne man, altså det er fint nok, det er godt set. Det er bare, han siger ikke noget om det, så jeg kan ikke... Men det er jo egentlig logisk nok, ikke? Altså, at hvis der er to planeter, der støder sammen, så går de jo begge to i stykker. Altså. Ja. Mm, ja. Det, det behøver han ikke skrive, for det kan vi selv tænke. Eller vi sagde det. Jo. Men jeg kan jo godt lide, at vi nøjagtigt siger, hvad han har sagt, og så kan, ja. Så kan vi snakke videre bagefter om, hvad man ellers skulle forestille sig. Ikke? Så ønsker der var nogen, der kunne kanalisere Martinus. Nå ja. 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 Det kommer. Ja, det kommer. Så siger han faktisk også noget om indtrængende grundenergi og kræft. Og det gør han i den artikel, der hedder Partikler, tomrum og tankekraft fra 1969. Det er en fantastisk artikel. Og så siger han her, hvis et menneske er udsat for et stort nervepres med skuffelser og bekymringer, kommer der følelsespartikler fra lungegalaksen ind i mavegalaksen, og der opstår mavesår. Det var et af de eksempler, vi havde der, det var et af de symboler, vi så. Og så siger han, hvis der kommer partikler fra mavegalaksen ind i lungegalaksen, opstår lungebetændelse eller anden lungesygdom.
det har vi også set i symbolet. Men så er det, han siger. Partikler fra lungegalaksen vil, hvis de kommer ind i hjernegalaksen eller ind i andre områder af organismens galakser, kunne blive årsag til kræftsvulster i disse områder. Hvis der samtidig også kommer partikler fra mavegalaksen, kan svulsterne blive meget ødelæggende og medføre døden. Så det er jo tydeligt, det er som om, at hvis der kommer to fremmede grundenergier ind i et grundenergiområde, så er det mere alvorligt. Det er jo egentlig i og sig logisk. Men det er, altså, det er jo også de to første symboler, han tegner sig. Det er jo vores brug af følelsesenergi og tyngdenergi, der synes at være særligt vigtigt, ikke? Får man på en eller anden måde på fornemmelsen. Altså forkert brug af de to grundenergier. Vildfarende partiklers indtrængning i galakser, hvor de ikke har hjemme af årsag til alle sygdomme i organismen. Det er meget, altså det er virkelig en konklusiv måde at sige det på. Så man kan sige, at de er astronomisk natur. De er verdenskatastrofer i mikrokosmos. Ja, så den største krig, der findes, det er inde i vores mikroorganismer. Mm. Ja, det kan man sige, og det er i virkeligheden... Jeg tænker på i går, altså i virkeligheden, at vi skal, alt der står, at vi skal tilgive andre, og det er så også rigtig fint. Vi skal sandelig også lære at tilgive os selv. Ja. Grunden til, at vi bruger for meget følelsesenergi, det er jo altså alle mulige spekulationer og samvittighedskvæger, kender vi alle sammen til. Ikke? Altså vi gør noget, som i virkeligheden er forkert, men så kan vores kvaler over, at det kan jo tage store dimensioner. Ikke? Vi lærer at tilgive os selv, så vi skal lære at tilgive andre. Måske hænger de to til i øvrigt sammen. Ligesom at elske sig selv og elske andre. Ja, ja. For vi er jo kun én. Vi er jo kun én. Ja. Alle mennesker er kun én eller noget. Præcis. Ja. Så kommer der to andre symboler. De ligner jo lidt det, vi allerede har været igennem. Men der er nogle yderligere forklaringer her. Hvis vi starter på den nederste, symbol nummer 66 herover, mennesket i det fuldkomne tankeklima, der kan vi se, at grundenergiområderne er fuldstændig rene. Der er den mest strålende sundhed i denne her organisme. Der er ingen former for forstyrrelse. Og så har han jo tegnet de her to hvide flammefigurer ind, og det symboliserer polerne. For kvinden gælder det jo, at hendes primære pol er nede i det seksuelle område, og at hendes sekundære pol er oppe i hovedområdet, og med det så selvfølgelig for manden. Og det er jo den sekundære pol, altså kvindens maskuline pol, der gør, at hun begynder at interessere sig for kunst og kultur og åndsvidenskab, så er de kvinder, der er her, det er jo fordi, I har en anden form for udvikling, jeres maskuline pol, eller så var I her. Så var I hjemme og interesserede for familien og de nærmeste. Og det, som der skal ske hen ad vejen, det er, at disse to poler vokser sammen. Og så ved jeg ikke, hvorfor de ikke allerede er vokset sammen her, hvis det her det er det fuldkomne menneske. Men altså, det er det så ikke. Men det er det, der er målet. Er der ikke et symbol, det har jeg sat, hvor det de der hvide kommer sammen? Og det leder jeg efter, det der symbol. Jeg har sat det, Martinus, med at holde det. Hvor det er, men det ligner det der, det højre, men så er det der lys kommet sammen. Okay. Det er det der hvide lys, der er oppe, og der er kommet sammen. Også med farverne på? Men det kan jeg ikke lide. Jeg husker bare, at det der, hvad det var med, når du var kommet til det, ja, det der lys var kommet sammen over det hele, så du hadde der var connection med det kunstorganer og det spirituelle. Så der, forstår, der findes jo en skitse med rund aura. Den har ikke farve på. Men det var lige det der, for sangen var det sammen, men hvor det der hvide lys, de var sådan smeltede sammen. Der var ikke artskilt mellem dem. Det kan være, det dukker op en gang. Jeg ved det ikke. Ja, lidt excited, når jeg så det. I kan prøve at finde det bagefter. Ja, thank you. Det vil jeg meget. Jeg vil bare sige, de der nervetråd, det skriver han i livsbog 7, og kønsorganerne, ja. Og for hjernen.
det usynlige, han lavede det usynlige nervetråde, der vokser sammen lige pludselig okay. i hjerteområdet, og okay. så får man kosmosbevidsthed. Jamen, det var sikkert, da jeg... Okay, fair. Det er godt. Og så har vi herovre, der har vi symbol nummer 65, atomkatastrofernes udslag i organismen, og der ser vi jo, der er forstyrrelser over det hele, og det kan der som sagt ikke være, for så kunne man ikke leve, så det er bare et symbol. Det vi ser, det er, at der er kommet intelligensenergi ind i, der er kommet intuitionsenergi ind i intelligensområdet. Altså, det er det, der ligger bag ved seksuelle perversioner og overtænkning af det seksuelle område. Og så dem, vi har været igennem, der er kommet tyngdenergi ind i følelsesområdet og følelsesenergi ind i tyngdeområdet. Og så ser vi her, at der er kommet intelligensenergi ind i intuitionsområdet, og det beskriver han ikke, hvad det er. Og jeg har simpelthen ikke noget bud på det. Det kan være, at en af jer, der har bud på, hvad kunne det her forårsage? Altså, det modsatte ting er til stede heroppe, der giver det overtænkning af det seksuelle område. Hvad kunne der så ske, når der kom intelligensenergi ind i intuitionsområdet? I don't know. Ja. Det kan være sådan en eller anden blokering af livsflow eller livsglæde, altså en overtænkning et sted, hvor der ikke skal tænkes. Ja, ja. Men det er det jo også her. Ja, men ingen seksualitet. Ingen seksualitet. Jamen, jeg tænker, at det er en blokeret seksualitet. Ja. Okay, ja. En blokering. Okay. Det er blokering af seksualitet. Ja. Det er overtænkningen ned i det seksuelle. Ja. Okay. At det er syndigt, det er for beskidt. Det er nå, ja. Ja, ja. Nå ja, det kunne det være. Ja, ja. Ja. Godt. Så ser vi, at der er kommet tyngdenergi ind i skeletområdet, og det må jo nødvendigvis skabe skeletsygdomme. Det kunne være knogleskørhed eller måske knoglekræft. Og så ser vi, at der er kommet intelligensenergi ind i instinktenergien, og det er selvfølgelig meget uheldigt, fordi instinktenergiens opgave er, at der ikke skal tænkes, men at det skal være automatiske handlinger. Og det har jeg oplevet mange gange i mit virke som psykolog, altså at mennesker, der... Altså selv de mest dagligdags ting, som f.eks. hvis vi børster tænder, så står vi jo ikke og tænker over børster tænder. Men der er nogle mennesker, der de har simpelthen glemt, hvordan det er, og de kan ikke gøre det automatisk, så hver aften, når de skal børste tænder, så skal de stå og tænke over, hvordan det er. Og det er jo simpelthen fordi, at deres instinktenergi på en eller anden måde er blevet sat ud af kraft og er kommet under tænkningens domæne. Og det er jo selvfølgelig ekstremt uheldigt. Jeg har også hørt mennesker fortælle, at når de skal gå, så skal de tænke over, at de sætter det ene ben foran det andet. Og det er jo også noget, vi gør normalt rent instinktivt. Så det er en meget besværlig situation at havne i det der. Almindelige intelligente mennesker, eller er det folk, der... Men det har ikke noget med intelligens at gøre. Det har noget at gøre med, at de er automatisk... Men om det var begyndende demens, så nej, nej, nej. Der, hvor man mister sin... Nej, overhovedet ikke. Det er unge mennesker, der er på mange måder... Okay. Men det er som om, at altså, det må være det her med, at der er kommet... Der, og det er ikke OCD-agtigt? Nej. Nej. De har simpelthen mistet de automatiske... Ja. Har det en betegnelse? Nej, det ses inden for psykoselidelserne i hvert fald, men det er jo fordi, jeg arbejder inden for det område, det kan jo findes mange andre steder. Ja, ja, ja. Så det kan man ikke... Det hedder faktisk et eller andet. Det er glemt. Jeg tror ikke, jeg har blevet stødt på det. Det lyder bare pinagtigt. Ja, det er det også. Ja. Jamen. Ja, det er jo en form for tvangstanke. Hvis du skal gå, for eksempel gå hen, og du skal tænke, hvor du skal flytte foden, det er jo en tvangstanke. Nej, det er det ikke. Det er fordi, at det automatiske er væk. Det automatiske er forsvundet. Ja. Hvordan kan det forsvinde? Jamen, det kan det, når intelligensenergien kommer. Det automatiske bliver ledet af instinktenergien. Hvis der så kommer intelligensenergi ind, det er jo tænkningsenergi. Ja. Så overtager tænkningsenergien det, der skulle være automatisk. Ja, selvfølgelig. Hvordan kan man afhjælpe det? Hvordan kan man afhjælpe det? Hvad er det, du tænker? Ja. Når for eksempel ved at aktivere instinktet,
Altså jeg har hørt for eksempel om sådan en der simpelthen ikke kunne få det ene ben frem foran det andet. Og så lagde fysioterapeuten så sådan en håndklædepølse ud foran vedkommende. Og så blev så løftede hun vedkommende automatisk foden. Okay. Altså sådan man kan gå ind og genoptræne. Jamen du kan gå ind og lure, hvad er det der vil aktivere det, ikke? Ja. Og så hvis de så tænkte sig at der lå noget, de skulle steppe hen over, så kunne de godt. Okay. Komme i gang for eksempel, ikke? Det kan selvfølgelig også være en del af hjerneskade, tænker jeg selvfølgelig. Mm. Men det er i de tilfælde jeg snakker om, der er det ikke en del af hjerneskade. Der er det simpelthen at det er svært at sige. Ja. Vil du sige noget? Hvad er det? Ja. Ja, det er fordi, at jeg blev altid sådan lidt, når, og jeg ved godt, du sagde det med glimt i øjet, at vi kvinder, vi var ligesom kommet op i hele, så bliver jeg altid sådan lidt, ved nok. Hvor var I kommet op? Fordi du sagde, at vores energi, den var nede, vi var hjemme med børn, og det var egentlig vores, var det grundenergi, du kaldte det? Nu, jeg nej, det var polerne. Polerne, ja. Vores pol, den var dermed, hvor vi egentlig ville gerne lave mad, og det var det, vi gjorde kvinder. Og jeg ved godt, du sagde det med et glimt også, og jeg håber, du forstår det også med et glimt også tilbage, men hvad laver I mænd så her? For så burde I jo være hjemme. Men det er jo for, det er jo vores sekundære pol, det er vores kvindelige pol, der gør, at vi er her. Ja, det er også bare... Det er den sekundære pol, der gør, at vi begynder at interessere os for kunst og kultur og åndsvidenskab. Så alle... Det er vel jeres første pol, det mandlige? Nej. Når det er alles, der er... Ja, det er den sekundære pol, der gør det. Det vil sige, at... På alle? Hvorfor mænd og kvinder? Okay. Det er derfor, de sidder her og ikke er ude og fælde sag. Ja, okay, ja. På den måde. Eller ude og slås om et eller andet, ikke? Det er derfor, vi ikke har taget til Ukraine og meldt os under faneren. Det er fordi vores. Okay, så står jeg. Det er altid den sekundære pol, der i virkeligheden står bag ved den udvikling, der er. Frem mod noget andet end familie og slås for ens værdi. Ja. Det siger måske lidt sig selv. Det er bare for at ligesom... Altså, det, vi har hvad er der forårsager sundhed og sygdom? Det, vi har beskæftiget os med her, det er jo i høj grad, hvordan vi tænker og handler. Det er i høj grad omkring tankekraft. Men der er selvfølgelig hele også områder om ernæring, mad og drikkevarer. Der har jeg nogle yderligere symboler med lidt senere. Og så er der jo, det var det, Per nævnte. Og det er jo det, Martinus nævner, altså udefra kommende faktorer, forureninger, usunde ting i vores forbrugsvarer. Det nævner Martinus ikke konkret. Han nævner det der med, hvis man bliver slået med en stum ting, så er der også andre grundenergier, der trænger ind. Men det må i høj grad også gøre sig gældende, når vi bliver forurenet af luften eller gennem de fødevarer, vi spiser. Og alle de ting, der er i fødevarer, som er vigtigt, ikke er sunde for os. Det opfatter Martinus også som fremmede grundenergier. Der kommer ind i andre grundenergiområder. Ja, og så er der også det der elektrosmog, som der er nu. Bare hvad? Det elektriske. Alt de der elektriske. Det må gælde alt det der, ikke? Ja. Forurening, er det også andres handlinger? Andres handlinger? Andres... Ja, så hvad... Nummer et, det er, hvordan vi selv tænker og handler. Vi kan blive forurenet af andres negativitet. Det kunne man også sige. Det kan man så også sige. Men så kan vi vælge at fjerne os. Ja. Men vi kan jo ikke fjerne os fra luftforurening. Eller... Nej, det kan vi jo ikke. Og vand. Så vand og vand. PFAS og alt det der. Ja. Nej, det der med andres tanker og så videre, det er jo meget vigtigt, fordi jeg talte en gang med Borghild over i Aarhus. Jeg ved ikke, om hun lever stadigvæk med. Hun gav mig en bøn, at Martinus havde givet til Inger Sørensen, en der arbejdede inde på instituttet, og hun arbejdede inde i statsministeriet, hvor der var en departementschef, der var helt umulig overfor hende. Og hun kunne slet ikke komme det igennem. Så gav han hende en bøn på 4 sætninger. Og det var det der med at få mere næstekærlighed ind i ens eget liv. Og så være beskyttet mod dine egne tanker. Mm. Og næste punkt, være beskyttet mod andres negative tanker. Så altså man kan jo blive, andre kan jo ligesom sende had ud mod en, og det skal man be, det er jo en psykisk kraft, der rammer en, og det kan man blive beskyttet mod, og være beskyttet mod, ligesom man kan være beskyttet mod, man har selvhad.
Der er mange mennesker, der har selvhad. Ja. Ude i vinrømte, så er man bare selvhad. Jeg kan ikke lide mig selv. Så man skal være både, man kan både forurene sig selv med tankerne med selvhad, og med had, der kommer udefra, eller vrede, der kommer fra, irritation, der kommer fra andre. Ej, men altså, det, man bliver jo ikke i sig selv påvirket af irritation og vrede fra andre. Det er jo, det er jo ens reaktion, der påvirker en. Ens reaktion, hvis ikke du er klar til at håndtere situationen, så bliver du påvirket. Ja, så, og så kommer din egen følelse og bevægelse. Ja, selvfølgelig. Men hvis det er sådan, du står på torvet, ikke også, og står og fortæller om Martinus, ikke også, med kærlighed, og der er en hel masse, der er meget negative mod dig, og de står med våben og sådan noget, ikke også, så er det virkelig svært ikke at blive påvirket af deres handlinger og forurenede følelser og negativitet. Ja, men hvorfor skulle man bringe sig i den situation? Hvis man må have på fornemmelse, at hvis man går ned på torvet og siger noget om Martinus, så vil man opleve det, så vil jeg blive hjemme. Men sådan er det jo nogle gange. Altså, hvis vi skal være vores autentiske jeg, så er der jo også nogen, som tænker skidt om os. Selvfølgelig. Men det, også, det skal vi også lære at sige. Jo. Altså, man kan jo ikke undgå på en arbejdsplads, at der er alt muligt. Men det var meget inspirerende igen. Ja. Ja. Men nogen kan sætte op. Du siger det hende også, Johanna. Jamen, jeg tænker det der, men jeg har oplevet. Jeg var oppe i Norge og skulle hjælpe min søster lidt, og hendes mand og søn var alkoholiker, og hun kommer fra sådan en pleje, og hun har ingenting og ordentligt tøj eller noget, så det fortalte min søster om, og så tog jeg op til Norge for at blande mig ind i det, og få et bankkort fra, og få købt tøj, ordentligt tøj til min søster, og ordentlige ting inde på det der pleje, og der, jeg husker, jeg satte op i skoven, efter jeg har været der og få købt hende nu, der fik jeg sådan en bål af energi af ondskab fra min svoger og hans søn, at det slog mig sådan her ind af bål, og at jeg måtte rejse. Så tænkte jeg, nu er det nok, men jeg måtte. Det var onde tanker fra dem, de var galt, for det skulle de ud på mulige penge for min søster, og få tøj og behagelig tøj og sådan inden for det pleje. Og en god stol og andre ting fik jeg henne på lampe, det skulle hun have, ikke? Og den der bål af hende, det skal ikke blive mig. Det hittede mig sådan, og jeg satte op i skoven i sådan særlighed, for det var min barndomsskov, der var så smuk, og nu havde jeg fået hjulpet med min søster. Men den der bål af hende, jeg husker, ringte med min, får man billet? Får man billet lige nu? Og så, ej, det lyder, får man billet, jeg må væk for det. Så prøvede jeg på at beskytte mig selv, og den, ikke? Men jeg glemmer det aldrig, det var så powerful. Mm. Den der, og jeg forstod, hvor det kom fra. Mm. Det var ondskab, fordi de ville ikke bruge penge. De har jo satt den på det hjemme, og nå kunne sitte der uden at bruge det hele penge. Ja, jeg vil bare sige, det modsatte, det der, det modsatte. Undskyld, det er Conny. Men Johanne, hun siger det lidt meget, fordi det er ikke altid, at man er forberedt på, at der kan komme sådan en eller anden puff i en. Nemlig. Og jeg kan huske, i tidernes morgen, der var det der med voodoo, hed det. De kunne sætte nål i en dukke, og så tænkte de på en person, og så kunne den person virkelig mærke det. Mm. Så man kunne ikke være forberedt. Så der er visse situationer, hvor man ikke kan være forberedt på, hvis man ikke hele tiden er i et beskyttelsesflow. Ja. Mm. Så det var det. Værsgo. Ja, tak. Hvad hedder det? Jeg vil bare sige, det er jo fordi, vi ikke har kosmisk bevidsthed, for Martinus, vi giver jo det eksempel, hvor ham autoforhandleren der kommer ind til instituttet og er mega sur over, de har parkeret nede på fortoget, nede på vejen, og han står og sparker på døren, og overfuser Martinus, han lader sig stå overfuse i 5 minutter, han står og råber og skriger efter ham, og alle siger, hvorfor siger du ikke noget til manden? Han siger bare ikke noget, han er helt, og bagefter så hilser han på ham hver dag, og de er bedste venner bagefter. Altså det er jo fordi, vi ikke har kostet, det er jo fordi, vi ikke har den totale balance. Men også i trafikken, hvis der, nu har jeg været meget i sydpå, hvor de har en arm. Jeg så faktisk, at I sad i, hvor fanden var det? Jeg så det i Madrid, en dame, der var på trafikkø. Hun løber ud af sin Mercedes, løber 5 biler frem, og tager en mand og slår oven på taget, sådan på. Altså hun bliver rasende, fordi trafikken går for langsomt. Det gør man sydpå. Så råber man og skriger efter hinanden. Og det er jo sådan noget, man ved jo ikke, det sker. Lige pludselig, så sker det bare. Men det er jo fordi, vi ikke har balancen til at holde balancen, når der sker noget uventet.
Hvis vi er rigtig dygtige til at holde det andre, så vil vi ikke blive påvirket af det. Og det modsatte af det der med at være beskyttet mod negative tanker fra os selv eller fra andre. Det er jo det modsatte, det er jo modgiften, det er jo bare og tilgivelsen. Der kan man jo se, hvis man sender tilgivelse ud mod noget, så mildner situationen sig. Jeg ved ikke, om det er så Martinus-agtigt, men jeg lærte på et tidspunkt, jeg var sygeplejerske på en afdeling, hvor overlægen han var utrolig narcissistisk og meget, meget psykopatisk, hvis jeg modbydelig. Og hvis der var nogen, han havde set sig ondt på, eller nogen, der havde gjort et eller andet, der ikke passede ham, og det, så troede han pludselig, at jeg havde gjort et eller andet, der ikke passede ham. Og han var rigtig ubehagelig. Og det var ikke kun for nogen under ham, skulle jeg til at sige. Hele lægestaben, de fik også med pisken, hvis der var noget, der ikke passede ham. Så var der en bekendt til mig, som sagde, send lys og energi og kærlighed i overført betydning til ham. Og havde det bare sådan, ja, jeg vil lige sige, fuck dig, ikke? Det havde jeg jo ikke lyst til. Men så tænkte jeg, det bliver jeg nødt til simpelthen at eksperimentere med. Så det gjorde jeg. Og den sidste tid, jeg var på den afdeling, der så jeg ham ikke. Jeg vidste, han var der, jeg vidste, han var rundt omkring, men jeg så ham rent fysisk ikke. Han forsvandt for mig. Og siden da, så, hvis jeg glemmer det at bruge de der værktøjer, så en gang imellem, så tager jeg dem lige op af hatten, fordi at, det har virket virkelig godt for mig. Mm. Og det er sådan noget, hvor man tænker, jamen, hvordan kan det være, ikke? Altså, hvordan kan den der ændring ske, og sådan noget, men det energi. Energien og anden bevidsthed, det er så fantastisk, at man kan få den hjælp. Ja. Men det er jo også ligesom, hvis der er sådan, at der er nogen, der er samtidig nogen, man synes kan være pisseirriterende. Men så kan det, så hvis man tænker, men det er jo nok, fordi jeg ikke kender vedkommende nok. Altså, hvis nu, at der er den her modstand imod hinanden, ikke? Hvilke grundenergier, det kan jeg ikke lige nu her. Men så er der den her modstand imod hinanden, fordi modstanden kommer også den anden vej fra, og den her vej fra. Men hvis man så i stedet for vender om, jamen, hvad er det egentlig for en person, der står over for mig? Mm-hmm. Og så bliver modstanden jo anderledes. Og så kan den sådan ligesom der på det sidste symbol 23, ikke? Altså ændres. Måske ikke lige sådan der, men altså lidt anderledes ændres. Mm-hmm. Det synes jeg også er rigtig interessant, når vi taler om grundlæggende. Det er rigtigt. Skal vi holde pause? Mm-hmm. Må jeg sige noget? Ja. Jeg vil gerne rose, eller give foredraget, når der er tilladet os spørgsmål midt under foredraget. Og jeg vil gerne rose de små forsamlinger her, hvor hurtigt kan komme frem. Nu når jeg kom til foredraget ind på instituttet, hvor der var 100 mennesker, så glædede jeg mig altid til spørgerunden, men det var kun få personer, der var stille nogle spørgsmål. Her er der flere der. Og nu da vi havde corona op i Thisted, hvor der kun mødte få personer frem, der var der nogle af dem, der plejer ikke at sige noget af spørgsmål, der kom frem med spørgsmål. Så det er rigtig godt, de små forsamlinger her, frem for de store. Ja, ja. Men det er jo det rigtige. Tak for det. Hvis der er 100, så er det svært med spørgsmål. Ja, henne. Ja. Det jeg vil sige, det er, at jeg skal være bevidst om, at det er den anden, den der råber og svinger og brokker og bebrejder og så videre, plejer sit eget behov. Men jeg plejer jo ikke mit behov. Og hvis jeg kan holde fast i den tanke, vedkommende plejer sit eget behov, så er det nemmere for mig at lade være at lade mig påvirke, selvom hele episoden får jo ikke sporløs ind over mig, den laves jo. Og jeg kan jo huske den, men jeg behøver ikke at have dårlige følelser omkring det. Det var bare det. Tak. Så er pausen. Ja. Jeg vil bare lige sige